Jeg vil fortælle, at jeg kommer gående indenfra, og du, så tager du og filmer mig i det, jeg kommer gående der og går hen til bordet. Og så fortæller jeg, at det har Martinus set mange gange, og vi har set det der drukket eftermiddagstid. Du kunne jo også snakke lidt om træet. Men vi venter lige på Hans. Ja, fordi, ja. Du spørger bare det. Ja. Sam Senglersen, den her have, som vi nu står i, ja. Der er jo mange minder om Martinus her. Jo, det er der sådan set, ja. Ja. Du har ofte haft Martinus til te her i haven. Ja, Martinus kom derinde, han boede derinde og kom gående her, og vi sad derhen og fik en kop eftermiddagste sammen med gamle venner. Ja. Og så talte I om hans analyser, eller talte I sådan om mere almindelige ting? Jo, det var som regel sådan. Altså, Martinus kunne godt lide at være sådan en ganske almindelig herr Thomsen, som ikke altid skulle snakke om kosmiske analyser. Så han kunne godt lide at få en lille privat sludder og snakke. Men det er jo i virkeligheden Martinus skyld, at du har fået det hus her, eller købt det. Ja, han blev opmærksom på, at der var et hus til salg her, og spurgte mig, om jeg kunne tænke mig at blive hans nabo. Det var i 1956, og det endte så med, at jeg købte huset der og flyttede ind der i november måned 1956. Ja. Ja. Når I nu sad og drak te, var det så under blåregnen der? Ja, men den er jeg kun frem i 14 dage, så falder den jo, ja. Ja. Men nu vil jeg foreslå, at jeg går der, og så tager du et billede af, at jeg kommer gående der og går derhen. Er du klar? Du skal ikke filme nu. Men når jeg kommer gående her, så er det som Martinus gjorde. Er du klar? Ja. Nå. Ja, nu er vi altså i Martinus have, og så går vi ned i min have. Og der kom Martinus jo meget ofte, når det var godt vejr om sommeren. Og vi ser herhenne, og drak en kop eftermiddagste. Her har Martinus set mange gange, ja. Sam, hvad var det så for ting, der optog Martinus, når han kom over og snakkede med dig? Var det økonomien? Jo, det kunne godt ske, at der var noget med økonomien. Altså, der var jo tit store problemer, når vi stod over for en termin. Ja. Men kunne du hjælpe ham en gang imellem? Ja, jeg har haft den lykke, jeg både her agter mange til at hjælpe Martinus, ja. Så du kunne støtte ham, når det knep? Ja, det var jeg da glad for, ja. Hvor lang tid, hvornår mødte du Martinus første gang? Det må have været helt tilbage i 30'erne. Jo, men det er det, jeg vil fortælle, når vi nu skal have det interview. Det var i 1938, tror jeg nok. Men det vender vi tilbage til. Nu skal du ikke tage mere. Nej, okay. Men vi skal lige have lidt mere af den her blå regn. Ja, du skal sørge for at få soluret med os. Gå dyk om på den anden side af soluret. For det skal med også, ja. Så det kan være, du lige kan fortælle lidt om blåregnen på den afstand der? Der er ikke så meget at fortælle om den. Men den er kun fremme i et par uger, så falder den jo. Men så kommer der rhododendron og syrener og meget andet. Ja. Men det var noget... Sam, hvorfor kunne Martinus bedre lide din have end sin egen? Ja, det er måske fordi det er en lille have og et stort hus, og det er et lille hus og en stor have. Så det var tit, når jeg var på Klint for eksempel i weekenden, så sad Martinus her sammen med Per Brugs Jensen. Det kunne han godt lide, ja. Så gik de bare over i din have og satte sig og talte sammen? Ja, ja. Der var fri adgang, ja.
også noget med, at der var noget med en storm der, hvor plankeværket... Jeg kan jo se sammen, der er ikke plankeværk mellem jeres grunde. Nej, der har været, altså det der plankeværk, det er gået helt hen der, men det vælte i en storm for nogle år siden. En kold og mørk og blæst vinternat, der blæste det omkuld, ja. Ja. Og så har du ikke vil sætte det op siden? Nej, nu er der bare sådan et levende hegn. Ja. Nu skal du ikke tage mere, du. Må vi spørge dig lidt omkring Mosgild hvad? Fordi at, så vidt jeg kan forstå, så... Det har jeg forberedt, og nu er vi... Hvis du kommer til Klint, eller som du selv siger, næste måned, så kommer jeg frem med det der. Okay. Og måske hvad. Men Sam, det jeg godt tænkte mig at spørge dig om, det var, at der må have været en speciel episode her i haven, hvor Martinus har fortalt et eller andet morsomt eller noget andet. Ja. Og det er vigtigt, at vi får det nu på bånd, fordi det skal fortælles herude i haven. Nå. Så tænkte jeg på, det tror jeg, vi skal lige gå lidt tilbage ja. I haven. Ja. Ja. Hvis vi kan stå herovre. Ja. Du kan komme herover, fordi så kan vi nemlig have den der fine blå regn i baggrunden. Ja. Kom lidt tættere på mig. Ja. Martinus havde det på samme måde som vi andre, at på trods af, at vi har hørt i snesavis af morsomme historier og anekdoter, så når man skulle fortælle en, så gik man en stor kødkusten. Men Martinus han havde alligevel en, som han kunne fortælle. Den har han fortalt mange gange. Det er to damer, som taler sammen, og så siger den ene, har deres søster nogensinde været i Egypten? Nej, det har hun ikke. Nå, så kender hun måske min søster, hun har heller aldrig været der. Nu skal du ikke tænke, skal du ikke tænke med. Han var meget fuld af anekdoter, og han var sådan en kaffebord. Ja, Martinus var jo meget dattermæld, ja. Ja. Men det kommer jeg til i det der, som jeg nu har forberedt, ja, okay. Som vi kan ordne op på Klint eller her i næste måned. Ja, ja helt sikkert. Ja. Okay. Når det er sådan, at du ikke er her mere, ja. Hvad sker der så med huset her? Ja, det kan være, at Martinus revisor Finn Benson overtager det. Han bor i Hellerød. Men så vidt jeg ved, så har du lavet sådan en fond, som skal bevare Mosgild hvad og så videre, ikke? Jo, ja. Og det er noget, han har været behjælpelig med. Okay. Ja. Han har været så meget gavn, den der. Men det kommer ind på, når vi skal have det interview. Ja, okay. Ja. Mm. Det er en fantastisk blå regn. Vi skal lige herover stå under den. Ja. Ja, det er sjældent, den har været så flot. Og for nu siden var der overhovedet ikke noget. Det er kun pludselig. Og så når den er forbi, så kommer der rhododendron derhen. Og syrener der. Så prøv at gå ind under den. Fordi det er virkelig en fantastisk plante. Ja. Hvad du siger, den blomster kun? Ja, allerede om 14, der begynder den jo, og vi kan se allerede på jorden her, der ligger allerede en hel del blå blomster, så den er allerede begyndt at falde. Den var som regel kun 14 dage. Ja. Okay. Det er meget fornemt. Ja. Det synes jeg er meget flot. Så holder vi der og fortsætter. I er som sagt velkommen på klip, men det kan jeg altså ikke. Sam, er du sikker på, at der ikke er flere ting, du skal... Hvad med træet derovre? Du har jo det træ der, som... Det skal vi da også lige snakke om. Ja. Sam, det træ, der står her, det har Martinus plantet i 1958, kan jeg se. Kan du tage nærbillede af det der? Så man kan læse, hvad der står. Ja, jeg spurgte Martinus, om han ikke gerne ville plante sådan en mindeæge, som måske ikke holde i 1000 år. Det ville han gerne. Dengang var det ikke større end sådan her. Og nu er det lige så stort som huset.
Og Martinus har plantet to andre minde i. Den ene er i Sindal ved barndomshjemmet, og den ene er på Klint. Så han har plantet tre minde i. Men den er vokset så pænt stor, hva'? Ja. Det er synd, du har måttet beskære den. Ja, jo, fordi der bor nogen derinde, som var kede af, når de kom hjem om sommeren og gerne ville nyde solen i haven, så var der skygge, så derfor er den blevet beskåret. Men den kan altså stå i 1000 år? Ja, som cirka kan de godt holde så længe, ja. Hvornår er skiltet sat på så? Det der skilt med Martinus, eller den er, hvad står der på skiltet deroppe? Der står jo minde en plante af Martinus i 1958, ja. Ja, 58. Hvornår er skiltet kommet på så? Det er jo 25 år siden. Rigtig godt. Okay, værsgo. Ja. Er der snakke lidt om herovre? Ja. Kan du spørge lidt om, hvad Martinus sagde, når han kom over og bad om termin? Ja, ja. Så holder vi der. Ja. Ja. Nu spurgte jeg dig om, når Martinus kommer over til dig, og med hensyn til, at han manglede til terminen, ja. Kunne du så altid hjælpe ham? Jo, altså, det var ikke altid let for mig. Jeg kan huske, der var en gang, vi nærmer os juni-termin, og jeg vidste, at nu kom Martinus nok med en forespørgsel, om jeg kunne hjælpe ham. Og jeg tænkte, det er nok nummer 25.000 kroner. Og jeg havde så regnet ud, hvordan jeg kunne fremskaffe det beløb. Jeg tror lige, vi skal lige gå lidt tilbage, for der blæser for meget her. Jeg havde altså regnet ud, hvordan jeg kunne fremskaffe det beløb. Men så kom vi skal lige høre den fra starten af. Ja. Ja. Altså, vi nærmer os juni-termin, og jeg vidste, nu kom Martinus nok med en forespørgsel, om jeg kunne hjælpe dem med økonomien. Og ganske rigtigt, det var en dag, da vi sidde i haven der og drukke te, og så fulgte de ham hen til trappen der, og så siger han med det samme, jeg vil lige spørge om noget. Nu bliver det termin, om jeg kunne hjælpe dem. Jeg tænkte, nu kommer det der med 25.000. Så siger jeg, hvor meget drejer det sig om? Det drejer sig om 70.000. Mine knæ rystede under mig, men jeg lod mig ikke mærke med noget, og jeg fik fremskaffet beløbet. Ja. Hvordan gjorde du det? Ja, jeg måtte jo have udsættelse hos skattevæsenet og hos bogtrykker og bogbinder og papirgrosserer, og jeg måtte have forskud hos bladcentralerne for at klare det. Jeg kan fortælle en lille morsom episode i forbindelse med det der. Det var jo, jeg fik at vide, at hvis man skulle have udsættelse hos skattevæsenet, så skulle man indfinde sig et bestemt sted på Frederiksberg Rådhus og tage med en bestemt dame på et bestemt kontor. Og så er de at komme gående op ad trappen ind i Rådhuset, så går der en mand gående ned ad trappen. Det var Eichel Hansen, som var kontorchef ved skattevæsenet, og som også var meget kendt med Martinus. Og han sagde, nå, det har vi senere, så får vi penge. Jeg tænkte,
Han skulle bare vide, at jeg kommer for at få en aftale, så Elias jeg undgår at få besøg af kongens hoved. Ja. Nu kan du ikke se mere. Nej, det er meget godt. Ja. Det er meget fint. Men du kan gå over din have igen, hvis du har lyst. Jeg kan fortælle en lille historie om garagen den. Skal vi se den med det samme? Ja, lad os gøre det. Du kan prøve, om du kan tage et billede uden at få det der med der. Så skal jeg lige fortælle noget. Så dengang Martinus i 1943 overtog bygningen her, hvor der ingen garager. Men det var jo et mangel, det var et savn. For Martinus havde jo en bil. Og der var noget med, at en grund må ikke bebygges mere end en vis procentdel. Og den her grund var allerede overbebygget med den store bygning der, så det var ikke så lige til at bare opføre den garage. Men så fik general Larsen opklaret, at der var en bestemt mand på Frederiksberg Rådhus, som skulle give tilladelse til det. Og han havde det på den måde, at han konsekvent sagde nej til alt, hvad der havde med den slags undtagelse at gøre. Men der var én dag hver måned, hvor han sagde ja til alt. Og så lå Eichel Hansen, han ville holde øje med det. Og sådan en dag, så kunne han meddele Larsen, nu var tiden inde, nu ville han gerne, nu ville han sige ja til det. Og han blev så spurgt, om man måtte opføre en garage. Så siger han, ja, men der er jo plads til to. Hvorfor ikke heller få to garager? Og det skete, så der blev så bygget to garager. Og så var der en, der hed Seidelin, som syntes, at der skulle også være et sted, hvor de, der kom på cykel for at høre foredrag, hvor de kunne stille cyklen. Så han fik lavet så et arrangement med et halvsag og cykelstativer. Og så da han havde lavet det, så spurgte Gerhard Larsen ham, er det nu holdbart det der? Om det er holdbart? Ja, er du gal. 20 vilde heste kan ikke trænge på det i stykker. Så siger Gerhard Larsen, 20 vilde heste, hvor fanden får vi dem fra? Nå, men nu skal jeg lige straks køre, så nu når vi ikke mere, men som sagt, velkommen på klæden, eller også en gang i næste måned her. Ja, det ja. Tror jeg, vi gør. Vi tror, vi kommer i næste måned. Ja, det her står ikke så meget. Jeg synes, det var rigtig godt, det vi fik lavet her. Ja, ja. Jeg tror, du bliver glad for. Ja. Det skal nok beklæbes lidt. Jeg fik lige glemt at køre på det der nu. Hvad det hedder... hvis
Du siger, det var her, Martinus sad og fortalte. Hvem var de andre, forresten? Hvem var de andre, der sad der så? Det var her fra Palm, og så var det Astrid, og så var det Pia Brugs Jensen. Jeg vil prøve, om I kan finde det billede der. Sam, vi skal spørge dig om en anden ting. Og det er, at du har nogle optagelser, hvor du selv fortæller et bånd, hvor du selv fortæller om Martinus. Og også noget med Ingrid Ockels. Er det ikke rigtigt, du har udgivet? Jo, det er rigtigt, ja. Det er vi faktisk meget interesseret i. Nu skal vi se her. Ja, her er jo det billede der. Der ser Martinus der, ser der, og så ser herre fra Palm der, og Astrid og mig. Og der fortæller Martinus så sine erindringer til denne bog. Og så er der jo også det her. Jeg ved ikke, om I kender det her. Kender I det her? Nå. Kender I ikke det? Jo, jeg har fået en. Jeg kender den ikke. Har du video? Ja, det har jeg da. Så vil jeg give dig det der. Tak skal du have. Så ligesom det allersidste, ikke også? Ja. Så kunne jeg godt tænke mig, at du lige viste mig igen, hvor det var sådan, at Martinus sad og Ja, det ser vi på det billede der, og det var så der. Og Martinus tilbredte også nytårsaften her de sidste 15-20 gange. Det sad han også der. Kan du sætte dig over i stolen og så sige, hvordan det var? Ja, de sidste mange år, der holdt Martinus nytårsaften her, og han sad her. Og det var også her, han fortalte sine erindringer til den bog der. Martinus erindringer. Sam, hvordan tilbragte I så nytårsaften her i den her stue? Ja. Hvordan tilbragte I sådan nytårsaften? I spiste først, og så havde I det hyggeligt bagefter? Jo, det var ligesom andre steder, men jeg ville dog ikke have, at Martin skulle tage en rød næse på, men han har ikke noget imod at tage en sjov hat på hovedet. Nu er det nok. Nu kan du ikke bruge mere film på mig. Ja. Ja.